Så er tiden inde til at gennemgå blanding af fliseklæber, også kaldet fliselim. Blander du fliseklæberen forkert, så mister fliseklæberen sine egenskaber, og du risikerer en dårlig vedhæftning, som kan give skader på sigt. Heldigvis er den nem at blande. Du skal blot følge nogle enkelte råd. Du skal bruge følgende udstyr: en ren spand til vand, en ren blandespand, en spandeskraber til rengøring af blandespanden, en spand med vand eller grus til rengøring af din rørstav, en boremaskine eller et rørværk og en rørstav. Nu er du næsten klar til at blande. Bland ikke mere fliseklæber, end du kan nå at bruge, inden det begynder at tørre. 1. Læs instruktionen på posen. Der er nemlig forskel på de forskellige typer af fliseklæber. 2. Følg blandingsforholdene, som står på posen. 3. Rul den rigtige mængde koldt vand op i en spand. 4. Hæld 80% af vandet i blandespanden. 5. Hæld fliseklæberen oven i vandet i blandespanden. 6. Rør materialerne rundt med rørstaven. 7. Tilsæt det sidste vand, mens du rører rundt. En perfekt blanding har en ensartet konsistens uden klumper og luftbobler. Ved flere fliseklæber, der kan du forbedre konsistens og forarbejdningen af din fliseklæber, hvis du lader blandingen hvile i en 2-3 minutter, og herefter giver det en kort omrøring på 2-3 minutter, inden du tager din fliseklæbe i brug. Igen, følg vejledningen på posen. Rengør og vedligeholder du dit blandeudstyr, så forlænger du levetiden og værktøjets ydeevner. Derfor anbefaler vi, at du har en spand med vand stående til at køre din rørstav ren i. I nogle tilfælde kan materialerne være lidt mere klæbende og rørstavens udformning lidt mere kringlet. Her kan det være nødvendigt, at du bruger en spand med grus. En spandeskraber kan være et godt redskab, når du skal rengøre din blandespand for fliseklæber. På murbutikken.dk der finder du flere tips, f.eks. til valg af fliseklæber og hvor tykke lag du skal bruge. Vi håber, du kunne lide den her video og vil trykke synes godt om på knappen nedenfor. Murbutikken.dk. En flis bedre.